Pippi i parken. Pippi Langstrømpe sad en morgen og læste avisen. Hun læste, at der var nogle bøller i parken, som forstyrrede ordentlige mennesker. Pippi tænkte, det vil jeg gøre noget ved. Jeg må hellere tænde i parken. Hun tog hele sit hus med og placerede det lige midt i parken. Parbetjenten så huset. Græsset må ikke betrædes. Hvorfor står der et hus her? Kan du, Pippi, flytte det hus? Nej, kan du gå din vej, for jeg skal hjælpe alle menneskerne med at få det bedre her i parken. Og Pippi satte parkbetjenten på sporvognen, så kunne han lære det. Farvel, farvel, parkbetjent. Vi ses til næste år. I parken var alle de gode mennesker, der hyggede sig og havde det rart. Men så kom bøllerne, og så var freden forbi. Bøllerne kom hen til de gode mennesker, irriterede dem og sparkede til stokken på en gammel mand. De kom også hen til Pippi og sagde, hvad laver du her? Pippi, kan du komme ud af vores park? Men Pippi sagde, nej, I kan bare komme an. Hvad, skal du have nogen tæv? Sagde de der slemme bøller. Men Pippi, hun sparkede bare til deres pistoler og kastede dem væk. Nå, nu skal du simpelthen have nogen bank. Nu skal jeg give jer nogen bank, sagde Pippi. Og så tog Pippi alle bøllerne og kastede dem op i luften, så de havnede op i et træ. Så skyndte Pippi sig hjem igen, fordi nu havde han ordnet tingene, og ringede efter politiet. Og politiet kom, babu babu, og tog bøllerne og smed dem i fængsel. Pippi sad derhjemme og læste om det, og syntes hun havde gjort det rigtig godt, fordi nu var bøllerne væk fra parken. Her kommer Pippi Langstrømpe, tullehop, tullehæk, tullehop, sasa. Her kommer Pippi Langstrømpe, her kommer faktisk jeg. Her kommer Pippi Langstrømpe, tullehop, tullehæk, tullehop, sasa. Her kommer Pippi Langstrømpe, her kommer faktisk jeg. Og de gode mennesker i parken sagde, ej, hvor er det dejligt, nu er bøllerne væk.